noget? Olivia, det sidste skoledag. Er det? Ja, du er nødt til at hente de andre. Jeg sidder i timer med Susan. Okay, jeg skynder mig. Hallo, Sara. Hvor er du? Det sidste skoledag. I en anden have. Hvad mener du? Hvordan ser det ud? Hvad fanden laver I stadig? Kom nu med jer. Ej, for helvede. Det sidste skoledag. Kom nu. Hvad laver du her? Det sidste skoledag. What? Er det? Hop på! Der er altså mange, hvad gør vi? Lad os glæde os op. Okay. Vi vil nødt til at ringe til Lea. Ja, ring til hende. Okay. Hallo? Lea, hvad laver du det sidste skoledag? Jamen, jeg har en problemregning for til om 2 måneder. Jeg kan ikke nå at blive færdig. Det er lige meget. Kom nu. Det sidste skoledag. Okay, fint. Rolf, kan du lige komme her? Og 2 sek. Jeg kommer lige. Hej. Hvor er du? Det sidste skoledag. Jeg ved ikke, hvor jeg er. I er blevet så kørt på skolen. Okay, det skal vi nok. Hej. Arthur, kom nu. Okay. Ned med bukserne, drenge. Dyrt på fiseslikkerne. Jeg ringer til Fo. Hallo? Hvad nu? Det er sidste skoledag. Vel, hvad for? Vi skal hente de andre drenge. Boys, det er sidste skoledag. Vi skal hente de andre drenge. Fuck. Hvad? Shit. Nu har jeg skrøbet. Du er fiskelæggerne. Så er det stadig, drenge. Hvad, drenge? Vi mangler rent til fitness-drenge. Det er travlt, drenge. Ja. Mobilen ringer, drenge. Oh shit. Hallo? Jamen? De ringer til dig, Gabriel. Hvad så, bitches? Ja, det er sidste skoledag. Sidste skoledag? Ja, jeg er ligesom med gutterne. Kom! Ja, okay, tak så meget. Boys, vi skal derover. Let's go. Hvad, drenge? Er det ikke ærligt? Hvad? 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 Skoledag. Åh, kom. Så er det fandme fest. Kat, det er sgu da sidste skoledag. Skal du ikke med? Jo. Hey, Maham. Er du oppe på skolen? Nej, burde jeg være der? Hvad? Det er sidste skoledag. Kom nu. Smid alt, hvad du har i hænderne. Okay, ses. Hvad er det her? Jeg har 10. Jeg skal have 12. Det er fint, det der. Det er rigtig fint. Nej, jeg har ikke det. Hallo, det er sidste skoledag. Hvad laver I? Hvad er det her? 10.